Hej og velkommen til denne gennemgang af Hide My Ass. Det vi er interesseret i herinde, det er deres Pro VPN produkt. Så vi klikker her. Hvis du ikke allerede har købt adgang til det, så skal du selvfølgelig gøre det først. Så du kan købe 1 måned, 6 måneder eller et år. Jeg har adgang til det, så vi logger lige ind. Når vi så logger ind, så det vi er interesseret i, det er at bare hente programmet. Enten til Windows eller Mac eller Linux. Jeg er Mac, så jeg trykker på Mac, og så henter jeg den nyeste, installerer den. Så skulle du gerne få noget, der ligner det her. Det første du gør, det er, at du skal taste dit brugernavn og dit passwords, som du bruger, som du også brugt over på Hide My Ass hjemmesiden. Så hvis vi hurtigt vil tilslutte os til en VPN-server, så har vi alle serverne her. Danmark, vi har USA og så videre. Så vi kan bare vælge en server, og så kan vi sige Connect. Under Country Selection, der har vi alle serverne. Det er bare lidt mere overskueligt herinde. Vi har også Map Overview, hvor det virker så ikke lige nu, men du vil kunne se alle serverne her på et kort. IP Address Settings. Herinde der kan vi skifte vores IP. Det kan fx være, at en af vores IP er blevet blokket på den hjemmeside, vi gerne vil ind på. Så går vi bare herind og siger Change IP. Og så virker det garanteret igen. Speed Guide. Her kan vi så finde ud af, hvilken server der er hurtigst. I mit tilfælde, der sidder jeg på Filippinerne lige nu, så min nærmeste server er i Hongkong. Hvis du sidder i Danmark, jamen, så vil din nærmeste server sikkert være den i Danmark eller nogle af de nabolandene. Herinde der kan vi så vælge at teste en server og se hvor hurtig den er. Det kan fx være at jeg vil teste Hongkong serveren og se hvor hurtig er den. Så jeg kan selekte den her og så sige Express Test. Så downloader den lige en lille fil. Og så kan jeg se at jeg havde en pengetid på 79 milliseconds. Download hastighed 95 KB og upload hastighed osv. Og det er egentlig meget godt i forhold til min internetforbindelse her. Proxy settings, det skal vi ikke bruge sådan noget billing. Ja, du kan manage din billing herinde, som vi skriver. Lad os prøve at connect. Jeg prøver lige i det her tilfælde at connect til Danmark. Jeg ved, at den vil komme op med en fejl lige straks, fordi det her er første gang jeg connecter. Og jeg skal åbenbart bruge et ekstra program på Mac. Det er ikke sikkert, du skal det på Windows. Hvis den kommer op med den her pop-up, den kommer lige straks. Så trykker du bare på OK, og så kommer du over på en hjemmeside, hvor du kan downloade det. Den kom der. Du trykker bare OK her, og så kommer du over på en ny hjemmeside, hvor du lige skal downloade det program og installere det. Det gør jeg lige, og så kommer jeg lige tilbage lige straks. Okay, så er jeg tilbage igen, og den her gang skulle det virke. Så det vi gør, vi er igen Danmark, København, og vi prøver at connect. Så connecter den lige, det tager lige et par sekunder. Som du kan se, så er vi tilsluttet nu. Min originale IP-adresse, den er på Filippinerne, og nu er min nye IP-adresse, det er i Danmark. Så nu kan jeg gå over på dr.dk, og så kan jeg begynde at se live tv fra Danmark. Skulle der være nogle problemer med, at din IP-adresse er låst, jamen så trykker du bare her, Change IP-adresse. Så som du kan se, så er det jo rigtig nemt at logge ind på et nyt land. Du kan logge ind på hvilken som helst land, der du skal bruge. Det kan være, at du skal ind og se Hulu, så skal du logge ind på USA. Det kan være, at du er på ferie i Italien, og vil se noget fra Danmark, jamen så logger du ind på Danmark, ligesom jeg har gjort her. Så Hide My Ass Pro VPN, det er et rigtig lækkert program. Det var alt for nu. Hej hej.